Ja, da sitter vi her med vår nye leiesoldat fra FC København, Tobias Skovgaard. Ja. Og Tobias, hvordan har dine første dager og møte med Bode og ja. Bodeglimt været? Altså, jeg synes, det har været rigtig godt at se holdet og møde alle spillerne. Det har været super. De har været super flinke, og de har sat mig ind i alle tingene. Og folk virker rigtig sådan, åbne i truppen, så det har været ganske bra. Det har været ganske bra, ja. Ganske bra. Ja. Så var det jo overvejet en kamp her. Ja. Hvordan følte du atmosfæren på Asmira var? Ja, jeg synes, at atmosfæren den var god, altså intens. Det overraskede mig meget, at det var højt, sådan, så højt det var. Og altså, vi skulle have vundet, kan jeg sige. Så det var lidt ærgerligt, men jeg synes, jeg blev positivt overrasket over niveauet, ja. Det var højt. Hvordan vil du sammenligne Bodø/Glimt? Det er jo en liten klub med kontra FC København. Hvad du ser er de forskellene? Altså, for at skulle være helt ærlig, så synes jeg, at de minder om hinanden på mange punkter. Det er bare størrelsesorden. Altså, det fungerer på præcis de samme måder. Altså, det er ligesom, omklædningsrummet er godt nok lidt større, men det er det der, man har to forskellige steder, man omklæder. Du ved, I har stadion deroppe, I træner ellers, ikke? Så på den måde synes jeg, at der er mange ligheder mellem FCK og mellem Bodø. Selvfølgelig er størrelsen forskellig, ikke? Men jeg synes, det er en meget professionel klub. Mm. I forhold til starten, hvor den ligger, ikke? Ja, så kan vi starte, eller kan vi spørge lidt om Tobias. Ja. Hvordan styrker føler du, du har som spiller? Det er sikkert mange, som lurer. Ja, altså jeg vil sige, styrker, dem er der mange af. Ej, jeg kan sparke med begge ben, så kan jeg løbe meget også. Og kan også godt udfordre en mod en offensiv. Og så er jeg også stærk defensiv, så jeg har mange forser. Og så kan jeg også godt afgøre den kamp tit på hjørnespark, hvis det er på en dødbold eller mere op. Og det har jeg gjort mange gange i København. Det synes jo veldig bra ud, det her. Så, ja. Hvordan ser du for dig? Hvilke ambitioner har du for dig og laget nu fremover? Altså, jeg har da klart ambitioner, om vi skal rykke op. Og det er klart, at vi skal op og spille med de bedste. Og det vil jeg gøre med alt for, at det skal lykkes. Det er helt klart mit store mål, at jeg skal godt nok lige i gang, men... Når jeg så er i gang, så er det klart, at jeg forventer at skulle være en del af holdet. Og så må vi se, hvorhen det bliver. Om det bliver midtstopper eller venstreback. Mm. Kan du foretrække selv? Om hvad bare? Hvor vil du spille selv? Altså, personligt så kan jeg bedst lide venstreback. Men altså, jeg kan jo ikke sige, om Kato vil have midtstopper eller defensive midt eller et eller andet. Altså, jeg spiller der, hvor jeg bliver sat. Men jeg kan bedst lide selv venstreback. Ja, det høres bra ud det her, Tobias. Og her til slut kan du sige 73 på dansk. Oha, ja, det kan jeg godt. Er det 73? Ja. 73. Tak for samtalen, ja. Og lykke til, og vi glæder os til at se dig i aktion. Tak.